fire dage på Bornholm med 20 helt fantastiske arrangementer med vores forskere i centrum. De har virkelig bidraget med viden. Viden om politikudvikling, viden om fødevareforskning, viden om sammenhængskraft i samfundet, viden om, hvordan sundhedssystemet er helt afhængig af vores forskningsindsats. Og ikke mindst, så havde vi et aldeles spændende oplæg om disruption i går aftes her ombord på skibet. Det har været fantastisk at opleve, og en stor og meget varm tak til alle dem, der har bidraget med arbejdet. Stor tak til paneldeltagerne, og også til de borgere, der har mødt op og deltaget så livligt i debatten. Det har, for at sige det lige ud, været absolut herligt. Tak for det.